beskrive i ord. Det er noget, der skal ses visuelt. Det vi gør, det er, at vi drejer alle garner ud til samme punkt, og så snor vi dem etterpå. Og det går helt grejt op til en vis tykkelse, sådan, skal vi sige, det er maks 10 mm. Der begynder vi at se et udfald på det, når kodelerne er 10 mm tykke. Hvor her, der har du jo garnerne er sorteret i en plotte, som ses i den andre ende. Og der bliver garnene sorteret i log, så du har dem i midten af kodelen. De går egentlig næsten stort set ret frem, hele vejens længde. Og så har du loggene yderefter. De, der ligger yderst, de har jo en mye længere diameter at gå rundt, og derfor bliver garnene også mye længere.